Danmark har fået sin hidtil dårligste placering, når det kommer til ligestilling, ifølge en ny rapport fra World Economic Forum. Derfor så er vi taget ud på Københavns Universitet, ud på Center for Sundhed og Samfund, for at høre de studerende, hvor de egentlig tænker, at vi ligger, og hvor vi burde ligge. Ja, jeg håber rigtig meget på, at vi i Danmark har førstepladsen. Jeg er ret overbevist om, at Island løber med førstepladsen. En sidste plads kunne være Rwanda. Altså meget religiøst land, ikke? Plus ekstremt fattigt, bredere borgerkrig, folkedrab og sådan stadigvæk. Sender den til Island, uden at have så meget at basere det på andet, end jeg har sådan tro på, at de trods alt er mere progressive, end vi er. Island fik du en. Island er rigtigt, okay. En rigtig. Wow. Godt klaret Rwanda. Men så ved vi jo også, hvor Danmark ligesom skal blive fyret hen. Jeg har været i Nicaragua, og jeg vil sige, at jeg er overrasket over, at de har mere ligestilling, end vi har. Det er vildt. Jeg tænker, at det kan være noget omkring altså vores lønninger, tænker jeg, er ret forskellige. Der er vi ikke særlig ligestillet. Jeg kunne forestille mig især, fordi det er udviklingsøkonomier, at det måske hurtigere får ændret lønningsforskellen. Fordi når udgangspunktet så er, at vi får flere penge, så får alle større del af det. Man kan sige rent uddannelsesmæssigt, så kan vi kvinder og piger jo sagtens være med. Så det er jo ikke, fordi vi ikke er dygtige. Jeg tror simpelthen bare, det handler om, at alle de ledere, vi har i vores samfund, det er mænd. Og det handler jo meget om netværk, og at man kender nogen, der kender nogen. Så hvis jeg skal være ærlig, så oplever jeg det ikke så meget i min egen hverdag. Jeg oplever ikke uligestilling. Jeg føler mig meget ligestillet. Jeg vil gerne have, at vi kunne dele førstepladsen alle sammen, selvfølgelig. Men jeg synes, det er absurd, at en nation, som også har så store økonomiske vanskeligheder, som Island har haft de seneste år, stadig formår at gøre det bedre end os på det punkt. Jeg tror, vi skal have en snak om, at det er, som det er, fordi det tror jeg faktisk ikke, at vi ved. Jeg troede jo selvfølgelig, at Danmark lå på en førsteplads, så jeg ved ikke, om folk de er så bevidste om, at det rent faktisk forholder sig sådan her. Det tror jeg, der kunne være en ændring.